Hvad sker der med? Hvad sker der? Det er noget, jeg kan se det her. Godt for dig. 10 sekunder. Lasse, knæene ind foran. Første sekunder, Lasse. Du er foran på en fordel stadigvæk. Du skal ikke åbne så meget i garden nu. Attention all fighters, very important. You must have your identification with you when you come to your mat. I repeat, you have to have your identification when you come to the mat. Færdig. Lasse, han må ikke åbne den garden. Færdig her snart. Træk i armen. Han kommer til mattan. Det er många som gör 20 sekunder, Lasse. 20 sekunder. Gör inte i handen. Nick, scroll ud. Sweep ham, Lasse. Sweep ham. Til Amager, Lasse. Amager. 5 sekunder, Lasse. Lasse, Amager. Han er foran på fordel. Hold ham. Ja. Smuk, Lasse. Hvad? Ingen coaching i år. Jeg kan ikke høre en skid derovre. Det er simpelthen irriterende. Smuk, Lasse. Kom bare, Nick. Træk ham ned og så op med garden. Træk garden herop. Herop, Nick. Herop. Nick, ned med ham. Nick, han skal ikke have noget der. Nick, han må ikke få den åbnet. Bevægelse. Nick, få din venstre arm ned mod gulvet. Ja, sådan der. Ned, indover. Ja. Nick, få den underarm ind på hans hals. Nick, underarm ind på halsen. Passerar vi igen! Skub på knæ. Samma sak, skinn på axeln! Nick, det var